Der findes nemlig heller ikke særlig mange sanger i dag, som synger haute contre i det internationale klassiske musikliv. Men sørme om der ikke er en dansker, der gør det. Han hedder Valdemar Villadsen, og han har faktisk succes med det. Iben Mogensen har mødt Valdemar Villadsen. Det er en høj tenor inden for barokmusikken, og fordi at det ikke er 100 mands orkester, som du skal synge over, som det er med mere, hvad skal man sige, almindelige operatenor, så kan du tillade dig at gå i nogle lidt sartere nuancer. Du kan gå mere i ekstremerne med dit piano, simpelthen. Valdemar Villadsen synger haute contre, men det har han ikke altid gjort. Først var han nemlig tenor, så blev han kontratenor, og så blev han tenor igen og haute contre. Og det kan måske lyde meget nemt sådan at springe fra en stemmetype til en anden. Men det har været en længere rejse at være afsted på, siger Valdemar Villadsen, for alle tre stemmetyper kræver forskellige teknikker. Det vi har som mænd, vi har to registre. Vi har brystklangen, det er der, jeg taler fra nu. Det er det, der, hvis man lægger hånden på brystet, så kan man høre, at brystkassen resonerer en lille smule. Så har du hovedklangen. Det herop, det er det, der klinger meget op i hovedet, og det er det, der den normalt kalder falsetten. Og så gælder det som inden for alt klassisk sang, det gælder om at mixe de to registre, altså det som franskmændene kalder wah mix, fuld af franske udtryk i dag. Og det er så det er så altså bare forskellen på at synge tenor, det er at og kontratenor, det er at som tenor synger du en lille smule mere med brystklang, og som kontratenor tenor synger du en lille smule mere med hovedklang. Det vil jeg prøve på nu. Så tager jeg en lille opgang her. Og hvis man så vil prøve at komme en lille smule mere brystklang på, en lille smule mere tenor, nu fjerner du mikrofonen. Så det, der er typisk for haute contre, det er, at man synger så let? Eller? Jamen, der kan man så vælge at gøre lidt begge dele. Altså, det er en tenor, et højt tenorfag. Og det, der var fedt for mig ved at opdage det fag, var ligesom, at der føler jeg, at jeg kan få alle farverne med. Alle de farver, som jeg hele tiden har haft lyst til at have på min palet. Både de lidt mere potente og de meget sarte farver. Dem føler jeg i det fag, at der er ligesom fri leg. Fordi at man kan vælge, som sagt, fordi akkompagnementet er så svagt, at gå ned i musepiano, og man kan også, hvis man har lyst til det, hvad jeg også synes er enormt sjovt, give fuld grad som tenor. Det kan jo lyde en lille smule forvirret, det der med, at først var jeg tenor, og så blev jeg kontratenor, og så blev jeg tenor igen. Men det er fordi, at i virkeligheden stammer det fra en krystalklar vision, jeg har haft hele tiden om, at jeg vil gerne nemlig have plads til både det tenorale power og de meget, meget ekstreme piano-nuancer, som man kunne gøre som kontratenor. Så jeg har i virkeligheden hele tiden haft sådan en klar vision om, at jeg ville have alle farverne på min kunstneriske palet, kan man sige, med, så jeg kunne udtrykke alt, hvad jeg havde på hjertet. Jeg var ligesom ikke tilfreds før, at jeg følte, at jeg havde alle redskaber til rådighed. Så det var en lang rejse jo, og jeg savnede nok noget tenor, og den pondus, der var i det, da jeg var kontratenor. Og før i tiden savnede jeg, havde jeg måske også, var jeg så ung, havde ikke... Hvad skal man lige sige, der savnede jeg også som tenor nogle af de sarte farver, og derfor blev jeg kontratenor. Og nu har jeg ligesom, føler jeg, at jeg har fået en måde at forene det som tenor, og også i haute contre-faget. Nisador, Nisador, Polo,
Og hvorfor er det så vigtigt for dig ligesom at kunne favne hele paletten? Ja, jeg ved ikke, om det er, fordi jeg er vægt eller hvad fanden, men jeg synes, det er enormt vigtigt for mig at have både de mørke og de lyse nuancer med. Jeg har lyst til at udtrykke mig i nogle retninger, hvor det simpelthen bare har været nødvendigt for mig at have begge dele med. Ellers følte jeg ligesom ikke, at jeg sådan var helt kunstnerisk set, hvis man kan sige det sådan. Jeg skulle ligesom rundt omkring nogle ting, tror jeg, for at få samlet en masse ting med fra de forskellige steder på rejsen. Og så meget desto federe er det jo så, når man fornemmer i sådan nogle situationer, at der er ting, der begynder at samle sig. Sådan lyder en Haute Contre tenor. Det var Valdemar Villadsen, der sang arien Mithero Apollo, og der er vi altså helt tilbage i 1600-tallet. Det er komponisten Francesco Cavallo, der har skrevet musikken her i operaen Gliamore d'Apollo e di Daphne, kærligheden mellem Apollon og Daphne. Andreas Arendt ledsagede Valdemar Villadsen på lut. Og hvis du nu er blevet mere interesseret i det her stemmefag eller i Valdemar Villadsen, så kan du se mere om ham på hans hjemmeside. Den hedder simpelthen bare valdemarvillersen.com.